Hej, her er en lille video, der viser, hvordan du skal oprette en Padlet og bruge den til at læse romanen Monster. Gå ind på skoletube.dk og åbn Padlet. Når du er kommet ind, skal du starte med at oprette en Padlet. Sådan, når Padleten er oprettet, går du herover i tilpas denne væg og giver den lige en overskrift. Monster. Så kan du vælge at ændre baggrund eller layout, hvis du har lyst til det. Det første du skal gøre, er at åbne en boks til personerne. Du åbner en boks ved at dobbeltklikke og skrive en overskrift personer. I denne boks skal du hver gang du møder nogle personer i bogen, skrive dem op, så du efterhånden har en hel liste over personer, som optræder i bogen. Du skal også her, hvor du skal skrive nogle forskellige karakteristika ved de forskellige. Det næste du laver er en kasse til flashbacks. I bogen optræder der flere steder flashbacks, og et flashback er ligesom hvis du viser et glimt af noget, der er sket i fortiden. Det er ofte noget, der bliver brugt på film, hvis man skal høre noget om hovedpersonens tidligere liv. Det bliver også brugt i bøger, så det er altså et stykke forhistorie, som også kan kaldes for et tilbageblik. Det næste du gør, er at lave to bokse. Et, der hedder realplan, og en, der hedder fantasiplan. Realplan er de ting, der sker i virkeligheden. Og her skal du skrive ned de ting, som Connor oplever, og der foregår i virkeligheden. På fantasiplanet skal du til gengæld skrive nogle af de ting, som ikke kan foregå i virkeligheden. Det er mange af de episoder, hvor han møder monsteret. Læg mærke til, at der er nogle steder i teksten er overlap mellem de to plan. Det noterer du begge steder for at markere overlappet. Herover er der plads til, at du kan oprette en boks, hver gang du har læst et afsnit i bogen og svaret på opgaverne, der hører til. For eksempel, når du har læst de første sider fra side 20 til 38, opretter du en boks, der hedder side 20 til 38. Heri besvarer du spørgsmålene, som følger det afsnit i bogen. Til sidst vil du have en Padlet-væg fyldt med dine besvarelser på opgaver, de forskellige personer, flashbacks og en oversigt over, hvad der foregår i realplanet og i fantasiplanet. God fornøjelse.